Hej og velkommen, og i dag der er det episode 2 af den Clash Games, og jeg har skrevet en Valkyrie. Så det gjorde jeg lige her før, fordi min video den buggede før. Men jeg kan se, at der er en masse, der er blevet kommet ind. Vi kan lige se på ham her. Vi kan lige se på en space og vurdere den. Town Hall 5. Jeg vil sige, at han er faktisk en god Town Hall 5. Han bruger et godt attack, archer og balloons. Men jeg vil sige, at det er ret dyrt for ham. Men skal vi ikke attack? Vi kan join, eller I kan join. Det bliver sådan, alle kan join. Også dem der walk. Men hvis I ikke attacker i wall, altså hele tiden. Nu gentager jeg lige. Hvis I ikke attacker i wall, så bliver I smidt ud. Skal vi ikke tage den her? Nej, den er en Phoenix også. Den har ikke nogen 5000, men high level traps. Nej, vi tager den ikke. Og den her, den har jeg lyst til at tage med. Gal meget loot. Den her, den tager vi. Smider det FF-spil her. Har et postbedre. Jeg tror ikke, nej, chancen kan ikke nå. Men vi starter simpelthen bare med at sætte vores oliemod ind. Og healspil. Og udsat. Og healspil herover. Og så kom den en pik, altså det. Smid healspil med herover. Vi får Town Hall. Og så smider vi vores healspil herover. Vi får ikke det dark elixir, men vi får 2 stjerner. Og jeg gik faktisk efter at få elixiret, men det fik vi ikke. Vi har stadigvæk vores golem. Ikke at den hjælper meget, men måske hjælper den nok til, at vi kan få noget elixir. Det tror jeg. Det gør den. Får vi det der? Nej. Vi fik lidt. Fik 2 stjerner. Det var et godt attack. Det var det. Men der vil sige, vi ses i næste video. Så vi ses.